en lille video, hvor vi spiser nogle chips. Det skal også til. Jeg tror faktisk ikke, vi har nogle rene chipsvideoer, fordi hver gang jeg har chips, så laver jeg ikke en video, så går jeg bare ind og fucking spiser chips. Men nu tænker jeg, at jeg må hellere lige vise jer, hvad fanden det er, jeg laver, ikke? Det er Drake TV, hallo. Og mit navn, det er Drake Nissen. Kudos. Vi connecter lidt hurtigt chips. Jeg har faktisk kun 5 minutter, inden jeg skal i babyland. Så nu ser vi lige, ikke? Bitter lille chips her. Snakker lidt om livet. Og jeg streamer så meget. Der er ikke... jeg er bare tøllet i missen. Skal der også tølle. Jeg har rykket mit business fra... Før der var det kun streaming. Og der var det altså 55% streaming, og så udgav YouTube, og så gav YouTube måske 5% af mine penge. Måske nærmere kun 1%. Og nu er streaming sådan, jeg ved ikke, 30-40% af indtjeningen, og så YouTube med resten. Så du kan se, at pengene er blevet rykket rigtig meget, den måde man laver penge på, at videoerne har virkelig taget over. Jeg har også begyndt at lave, altså content er lidt bedre. Kom det der. Josefine Simone, nogle Josefine Simone reaktioner. Jeg har lavet 2 sange. Ome TV, og jeg har lavet de der historietimer osv. Alt i alt så er content på YouTube blevet bedre. Ikke fordi det er gode content, men content er blevet bedre, fordi at streamingen er droslet ned, og vi har fået mere tid til at, eller mere tid at tænke over, hvad skal vi lave, og hvorfor. Så har jeg lavet 4 YouTube-kanaler nu. Så jeg kunne penge på 2 af dem, men der går noget tid, så rammer vi nok 1000 op på den. Vi skal huske ramme 1000 op på den her, og 1000 op på game-kanalen. Og når det er det, så er jeg 4 kanaler. Og så får jeg jo penge på alle mine videoer. Så bliver det noget andet. Plus, nu har vi jo gang i merchandise. Husk, hvis I gerne vil købe merchandise, så er det nede i linket. Der er nogen, der har købt Pippi og Kriamissen, har vi købt Kingpin har købt en kop, og så nogle andre, der har købt en trøje og sådan. Skal lige spredes og så videre, ikke? Så, ja. Så, business er rykket fra streaming non-stop til ikke så meget streaming, og mere fokus på videoer. Så, er det godt? Er det skidt? Jamen det er egentlig meget godt, fordi selvfølgelig connecter man meget, når man streamer osv. osv. Men streaming er også lidt en... Streaming er også lidt en sygdom, fordi at det er sådan lidt... Når jeg streamer, så er det sådan lidt... Så streamer vi hele tiden. Sådan har jeg det bedst. Fordi så kører vi den, ikke? Så streaming er... Det er et utroligt stort stresselement. For mig, så vil jeg sige, det er ufattelig stort stresselement for mig, at selvfølgelig også lækker, men det er stress, når der er meget sådan live hate, og når du laver videoer, jamen så er der en negativ kommentar, og så kan du ignorere den, og du kan slette den, eller i hvert fald, ellers du kan svare på den, ikke? Så ja, jeg har rykket min business, og ikke fordi der ikke kommer streams igen, fordi det gør der. Men det bliver bare på en anden måde, ikke? Det vigtigste for mig, det er udgive en video om dagen på mainkanalen. Alt andet er bonus. Det er vigtigt for mig. Spiser sådan nogle af... Jeg tror, det var de der ranch chips, jeg spiser lige nu. Jeg har ikke taget brugt dem med. Men jeg tror, det er de der ranch. Jeg lavede en TikTok, hvor jeg spørger... Og jeg beder dem om at gætte. Og for nogle tips der er. Nej, det er lige bare lige for sjov, ikke? Jeg har 62.200 følgere på TikTok. Og det er ikke min mål, men nu er jo næste mål, så 100.000 følgere på TikTok. Det er mærkeligt TikTok, ikke? Så det må være min næste mål. 100.000 på TikTok. Det må være min næste mål. 100.000 TikTok, og så 10.000 på main-kanalen på YouTube. Det må være mine 2 næste mål, hvis man kan kalde det mål. Noget jeg i hvert fald ser frem til. Og jeg tænker, at begge dele er realistisk. For TikTok, der er altså, det er helt sådan noget. Og
Det kan også være et reklameinstitut med YouTube. Tror du godt, kan det? Jeg ved godt, jeg ikke laver sådan noget syge tryhard edit og sådan noget der. Det gør jeg jo ikke, jo. Men det, jeg har det rigtig godt med det, jeg laver. Jeg har det rigtig godt med min hobby, for det er en hobby, inden det andet. At hobbyen så giver nogle penge, jamen, det er da bare fint. YouTube er hobby. Det er stream Twitch, der var din hobby. Rigtig lækker. Ikke at skulle lave noget content, som man ikke gider at lave, for det gør jeg ikke. Jeg laver kun de videoer, jeg har lyst til. Jeg laver ingen videoer, fordi det skal jeg. Så ved, det gør jeg ikke. Jeg laver kun de, jeg har lyst til. Og det er så. Så er lige en privilegeret mand, at der er nogen, der går på arbejde pisse et ordentligt arbejde, de måske ikke nyder. Men jeg laver kun det, jeg har lyst til. Og lige nu har jeg lyst til at stikke min fucking tone, den der fucking skål. Så det er bare mig. Så ja, chips. Lige til at bare lige at smage lidt. Så tak til chips. Tak fordi I så videoen. Husk at like videoen. Og så se hele videoen, så skriv Gedehams nede i kommentarerne, Rutters. I hjemme lige om lidt. Det er så godt at drikke vand lige efter, man har spist en hel masse chips. Shit, mand. Skriv IM ned i kommentarerne, hvis du er. Nej, skriv giv ham ned i kommentarerne, hvis du er gud. Og så snart IM går der, og der skal vi selvfølgelig streame på fuld hammer. Tak fordi I så med på Bakke TV. Det blev lidt over 5 minutter, men sådan kan det gå. Vi ses på, mand. Chips er fandme lækkert.